Ja, nu skal I lære, hvordan man tørrer døren af. Til det bruger man en spand med sæbevand og en klud. Så tager man kluden, så vrider man den op, og så tager man så og folder den ud. Og så folder man den så sammen på sådan den her måde. Så tager man først heroppe, så kører man bare ned langs døren. Og så fortsætter man så bare, og så hele vejen ned. Så tager man lige listerne op her. Så folder man den lige ud over på den anden side, tager dørhåndtaget. Så går man lige ud på den anden side, så tager man også lige dørhåndtaget her. Så tager man lige og kører heroppe og så her. Så tager man ellers sådan hele døren igen. Så kører man lige herud også. Og så sådan tør man døren af.